kæft, hvor jeg venner, der er sket det mest sindssyge i mit liv nogensinde. Jeg skal flytte hjemmefra. Hold nu kæft, hvor fedt. Jeg flytter hjemmefra. Jeg skal flytte hjemmefra. Det bliver det sidste. Hold kæft, hvor jeg glæder mig, mand. Jeg flytter hjemmefra. Ja. Og jeg ved godt, I sidder derude og tænker, Albert, flytter du hjemmefra? Ja, jeg flytter hjemmefra. Prøv at høre, jeg har simpelthen købt et værelse her i København, og jeg skal bo sammen med tre andre, og jeg glæder mig så mega meget. De skrev på Facebook, vi mangler lige en til at bo her i et lille værelse. Ja tak. Jeg ved godt, mor og far, I aldrig nogensinde troede, det ville ske, men nu er jeg her sgu. Yeah! Jeg glæder mig så sindssygt meget. Altså, jeg skal selv vaske tøj, jeg skal selv... glæder mig ikke så meget til, men alt andet, det bliver skide fedt. Så flytter jeg hjemmefra, mig. Prøv at venner, i dag det bliver sgu en stor dag. Altså, det bliver kæmpe. Jeg boede 19 år derhjemme. Så flytter lille Albert sgu for redden, du. Jeg lover for, far han var sgu glad derhjemme. Altså, for jeg flytter nu, ikke? Men nu er jeg ude. Jeg har taget helt lortet med. Jeg glæder mig mega meget til at møde dem, jeg skal bo sammen med. Det bliver grineren. Så er det sgu her, du. Så skulle det være her, hvis... Hej. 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 Hvad er det? Hej Albert. Jeg skulle starte med... Er du Niels? Nej, Niels er heroppe. Ja. Jeg skulle flytte ind i dag. Jeg laver noget YouTube-video og sådan noget der. Det er bare... cool. Men jeg skulle... Flytte ind? Det er mig, der har værelse ovenpå. Ja, det er dig, der har skrevet med Niels, ikke? Jo, fedt. Ja, bare tage trapperne op. Albert er kommet. Ja. Ham, der skulle flytte ind. Ja. Hallo? Er det Albert? Vi skal... Hej. Du Niels? Er det vi har skrevet sammen, tror jeg. Er det dig, der er Albert? Nå? Ja. Altså, det er ikke dig for billederne, er det det? Jeg har sendt en kort ansøgning. Jeg har sendt dig, der laver mad, og dig, der spiller volleyball, og dig, der... Ja. Nå. Du sendte os nogle billeder, ikke? Jeg har... Ja, det er sgu mig, det her! Nå, jamen velkommen til, Albert. Velkommen til, du. Tak for det. Skal du se dit værelse? Jeg laver noget YouTube-video. Ja, så det er sådan... MTV Cribs, eller hvad vi kører. Ja. Så har vi Niels' sværelse. Han har en kæmpe guldfisk. Så det er godt der ovenpå. Ja. Og det er sgu da en flot trap der. Ah, det ser sgu da fedt ud, så er der stue her, eller hvad? Der ligger sgu. Og der er en der, hej. Hej. Der ligger lige en smule tøj her, men ja. Det skal nok blive fjernet på tid. Og så sidder du der og spiller, eller hvad, Niels? Tak skal du have, æblemand. Kom inden for æblemand. Hvad er Albert? Har du et forslag til en frugt, vi kan bruge? En frugt. Det er ikke... Gulerod? Gulerod, man. Syng med, Albert. Kom indenfor, gulerod, man. Kom indenfor, har du nogle gulerødder med til mig i dag? Nå, vi må hellere videre. Ja. Skal jeg også i mit værelse? Jeg skal også lige huske, at du kan købe nogle gulerødder faktisk. Vi har ikke flere i lejligheden lige nu. Er vi løbet tør? Ja. Er der noget problem? Skulle jeg købe gulerødder med, eller hvad? Ja. Kan du ikke tør? Jo. Respekt med gitaren der, Niels. Tak, Albert. Du spiller også selv musik. Ja, jeg spiller klaver, jo. Spiller du klaver? Ja, jeg spiller klaver. Åh, det er derfor, du har klaver. Så er det sgu her, og vi har værelse, eller hvad? Ja. Der har vi værelse ude på, og så flytter jeg for helvede hjemmefra, mand. Nej. Er det ikke længere værelse? Hold nu kæft, mand. Jeg skal tage det til her, og jeg kan bare bruge stedet. Jeg synes, det er super her til dig. Okay, fuck, hvor nice, mand. Ja. Så er der bare udsigt der, eller hvad? Længe udsigt, der er stillæser ved himlen, altså det er bare byliv, altså. Så jeg skulle komme til København der. Tillykke, mand. Det gør der heller. Hvad er det? Det er den sorte død. Vi har alle sammen en på hver. Skal jeg have den på mit værelse, eller hvad? Det bliver du nødt til. Christian, han har en. Jeg har en. Pigen, der bor her. Alva. Bor der en pige her? Ja. Alva. Gør det? Har du ikke med den? Har du ikke med Alva? Nej. Jamen det kommer til på et tidspunkt. Det vil drenge virkelig mange gange tak for, at jeg må få det her værelse. Så flytter jeg sgu til København. Det er dream, det er life der. Absolut, det er det. Tak for det, mand. Jeg er mega hyggelig at møde jer, mand. Det bliver... Ja. Så du... Okay, shit, der er ego herinde. Jeg synes, det ser mega godt ud. Det er sgu spændende. Det virker sgu som nogle søde fyrene. Og så bor der også en pige. Altså, det kan sgu kun blive godt. Det bliver nye tider for Albert, du på her. Så flytter jeg sgu hjemmefra. Altså, what? Jeg kan sætte fat, jeg flytter hjemmefra, mand. Det bliver fedt. Hvad tænker du med Steve Wonderwall? Altså, drengene der. Det kommer godt til rette. Ja, så skulle det... Og så har vi også planter her. Vi sad lige og planlagde madplan for den her uge. Mandag der foreslår vi, at der kan du lave mad her. Ja. Du skrev jo i beskrivelsen, at du var god til at lave mad. Så jeg er klar. Så tirsdag, der tænker vi altid, at der gør du det igen. Der laver mad igen, eller hvad? Ja.
Det er meget smart, fordi så er du allerede inde i det. Jeg ser inde i det. Så tager jeg den sgu. Jeg tager den onsdag. Hvis du torsdag igen, Albert, er det bedre? Ja, jeg kan nemlig ikke torsdag. Skal jeg lave mad igen torsdag, dog? Nu har vi. Ja. Vi har lavet noget masser af gange. Vi mangler både negleklipper og noget shampoo, og så også det der gulerod. Så skal du ikke bare spare, skal du bare købe det ind også? Så det gør. Skal jeg købe ind nu? Ja, ja. Der ligger en kiosk. Ja, jo. Men har vi fælles konto og sådan noget der, eller det er bare... Vi prøver... Ja. Ej, det kunne vi måske godt overveje. Ja. Ikke lige nu. At når man laver mad, så lægger man også ud for det. Altså, ja, så, ja, helt klart. Så bare, du... Hvem er ham der? Den er bare nogle gange. Du skal ikke tage dig af det. Hej til dig i hvert fald. Du kan bare døbe mig lige noget med jakken. Altså, kollektiv hygge det her. Skrev også i Facebook og slaget der, at det vil være noget kollektiv... Det er også det, vi prøver at ramme ved at sige. Altså, ja. Det der med øko-gulerødder. Ja, en lige måde. Jeg glæder mig til, at vi kommer til at skulle bruge mange aftener sammen. Ja, altså skal man være sammen hver aften og... Vi har bridge-aften hver aften, og vi laver fælles mad hver aften. I weekenden, der er arbejdsweekend og sådan noget. Arbejdsweekend? Vi skal vande blomsterne, og vi skal også gøre rent. Jamen, mega sejt, altså. Jamen, det er virkelig sådan, jeg kan virkelig mærke, altså du ved, det er sådan nogle typer der. Vi hjælper hinanden, og det er kollektiv stemning, og det bliver så grineren. Så skal vi købe ind der. Så er der gulerødder. Det er lige, hvad der skulle have deroppe, ikke? Det er lige aftensmad. Drengene! Hvad? Det er der ikke på guldrødder. Mm. Du er færdig med en sang. Er det ikke også noget med, at du danser? Jeg synes, du har skrevet din ansøgning. Der er hiphop, eller hvad danser du? Jeg danser det hele, plejer jeg. Kan du danse folkedans, så? Okay! Hvad skal jeg gøre? Fuck, hvor er det sjovt, drengene! Nu er der simpelthen gået nogle dage, og jeg har fundet mig så godt til rette. Jeg har flyttet ind. Det har været mega nice. Jeg har fået lavet noget mad. Og nu vil jeg faktisk lige vise jer, hvordan hele huset ser ud. House tour. Det er Niels, der filmer. Du har bonbonland-trøjen på der. Kom ind. Min kæmpe seng. Eller det er faktisk kun en enmandsseng. Så hvis der er nogen, der skal med mig hjem og sove. Eller jeg kan faktisk ikke have venner hjem og sove. Så skal man ligge meget tæt i hvert fald. Men sådan er det at være hos Albert. Okay, så har vi simpelthen mit sengbord, Apple Watch, oplader min iPhone trådløst, og så har vi klaveret. Det er ikke sat til lige nu, men det dur. Vi har min sko. Har vi kommunen her? Den sorte død, den sko, han bare, hvorfor skulle den være her, Niels? Det er en historie. Den tidligere ejer, han døde. Nej. Han døde her i huset, og så... Nu tænker jeg, nu har vi set mit værelse. Nu vil jeg simpelthen vise resten af huset. Det er jo et 3-etagers slags huslejlighed. Christians værelse. Vi banker lige på. Hvad så, Christian? Christian spiller trommer. Hey! Må lige prøve at kaste mig? Jeg har boet i 4 dage nu, og Christian han har simpelthen lært mig at spille trommer. Du bliver en rockstar. 2, 1, nu! Jeg er fandme stolt. Jeg fandt ud af, at vi har den sygeste udsigt her. Kæmpe syg! Prøv lige at kigge her. Der har vi det sygeste her. Det er Christians terrasse. Hvorfor må vi andre egentlig ikke være herude? Det var for en. Jeg betaler også for den her fucking terrasse. Ja. Vi kommer til at lave de sygeste sommerfester herude. Sommerfest! Hvis man står lige her, ligner det en sauna. Midteretagen. Så har vi den sygeste stue. Vi har lidt lækre figurer her. Så har vi det sygeste køkken, hvor Daddy D han laver mad, fordi det skal jeg åbenbart. Hvorfor egentlig, Niels? Vi har aftalt det her mange gange, på torsdag og mandag og tirsdag. Ja, okay, hallo. Så har vi simpelthen køleskabet her, hvor vi hver har en hylde. Altså, det er virkelig kollektivsagtigt. Så har vi en lille stue her. Hvad sidder og laver, Christian? Okay, sygt, Christian. Fjernsyn, hvor der kan ske en masse ting. Og så er pigen, der bor her, der hedder Alva. Hun er simpelthen værelsen, og hun roder så sindssygt meget. Hun kan ikke lade være med at rode. Hun er lige smuttet i dag, fordi hun skulle til Bornholm. Men hun er faktisk mega sød. Ja, så sød faktisk. Det er en sværelse, hvor du roder. Hold da kæft. Det er Alvas sværelse. Mega hygge. Så har vi en til underetagen hernede. Det er gangen. Det er mega lækkert. Så har vi et toilet her. Det er et kæmpe toilet, vi har. Man kan vaske tøj. Og jeg vil lige sige, jeg har ikke vasket tøj nu. Og jeg har aldrig nogensinde i mit liv prøvet at vaske tøj før. Så det bliver spændende. Vi har badet. Og nu skal vi se det fedeste rum i hele lejligheden. Det er Nielsens værelse. Det er mit værelse, det her. Det er på størrelsen af en Fiat Punto. Nielsen har det mindste værelse. Jeg er fandme glad for, at jeg ikke fik det her. Det mindste værelse. Der...
Jeg har guitar, fisk, plante. Jeg har Marokko. Nielsen har det hele, men i hvert fald, som I kan se, det er et mega hyggeligt kollektiv, jeg er kommet ind i. Det er jeg fandme glad for, Niels og Christian og Alva. Det handler om, og venner, det handler om at dele. Og jeg er så glad for, at jeg flyttede ind, og det er mega hyggeligt. Og vi har nogle sjove bridge-aftener hver aften, faktisk. Ja. Det bliver lige lidt for meget. Vi har det sjovt. Det var i hvert fald alt herfra. Jeg er flyttet hjemmefra, vil jeg sige. Der kommer en masse videoer herfra med Niels og Christian, det skal I glæde til. Det bliver mega grineren. Husk at smide et like, så vi er glade. Vi ses. Hej! Farvel derude, mand.